Så er det tid til en lille snackpause. Klokken er 12 herovre, Moscow time. Og jeg er ved at kæmpe mig uden om Kaliningrad og nærmer mig kysten igen og Klaipeda. Jeg er ikke mere end 5-10 kilometer fra grænsen til Rusland, Kaliningrad. Og har faktisk fulgt grænsen her den sidste times tid. Vejret er herligt. Med 20 grader. En lille smule skyer. Men de har lavet godt vejr de næste par dage. Så det tegner jo godt. Og så er det jo dejligt, at I har Lidl i Litauen også. Ah. Så man kan få sig et pølsehorn. Så nu må vi se, hvordan et litauisk pølsehorn tager sig ud. Det er en dejlig måde at rejse på. Specielt når vejret, det er godt. Men dagene bliver bare et. Op på cyklen. Nyde motorcykelturen hele dagen. Og sidst på eftermiddagen. Prøve at finde en camping eller et billigt hotel. Men i det vejr her, der bliver det camping. Så indtil videre har det været en fantastisk tur. Og Springgaden opfører sig fuldstændig eksemplarisk. Det er jo en fornøjelse. Nu vil jeg spise frokost. Kan I hygge jer? Hej hej. Så nåede jeg Klaipeda og er kommet udenom Kaliningrad og er nu på vej igennem Klaipeda ned mod havnen. Linserne på kameraet har fået lidt dyr på,
Så der kommer lidt skygger på filmen. Men det er jo, hvad der sker. Nu kører jeg ned på havnen og finder et sted at parkere, og så skal jeg rundt og kigge lidt i byen, inden jeg fortsætter op mod den lettiske grænse og finder et sted at campe for natten. Håber I nyder filmen. Hej. Så parkeres der nede ved havnen sammen med en flok tyske turister. Og når de kan være her, så kan jeg sikkert også. Så det gør jeg. Så kom jeg sgu til waterfronten i Klaipeda. Det ser ikke så ud. Der ligger en gammel minestryger. Så blev det tid til at bide tænder med de lettiske grusveje. På vej ud mod kysten. Så jeg kan finde et sted at campere. Og så skal der selvfølgelig altid lige justeres kamera. Det er standardprocedur. Og videre det går. Men det er nogle dejlige brede grusveje. Minder meget om grusvejene i Sverige. Hovedvejen går ud lidt ind i landet. Og når man så vil ud til kysten, så er man nødt til at blive skidt med de her brede grusveje. Men det er nu sjovt nok. Yeah, my friend.
er jeg kommet endnu længere ud på landet. Helt nede ved kysten. Hvor grusvejene er noget mindre. Men fint farbar. Jeg har fundet en campingplads. Fri camping. På Eje Oberlander, og det er den, jeg er på vej ned til. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan det ser ud. Men på Eje Oberlander lød det meget lovende. Og nu er jeg lige ved at være fremme. Den skulle ligge herinde til venstre. Så må ikke den gør det. Det ser i hvert fald lovende ud her smukt. Så er jeg helt alene i skoven i Letland. Vandet ligger lige nede på den anden side hernede. Og der er ikke et øje. Ikke et øje. Og jeg måtte ringe til et lettisk telefonnummer. Og høre, om jeg nu også måtte campere her. I første omgang fik jeg nok ikke meget ud af det. For hun kunne kun russisk og lettisk. Og det hjalp også ikke meget. Men 10 minutter efter ringede de tilbage med en pige, der kunne tale engelsk. Hvor jeg kunne bare campere. Og så skulle vi nok finde ud af, hvordan pokker vi får betalt. Men det er en rigtig wild camping. Der er ikke noget faciliteter af hverken bad eller noget. Det er over det lille hus. Det er en tynde jorden. Og jeg håber, vi kan holde os til i morgen. Men det skal nok blive en hyggelig nat. Hej hej. Jeg blev mere bange, end jeg gjorde. Så nåede jeg den baltiske kyst her fra Letland. Og en ræv, der fik travlt med at komme væk, da jeg kom. Så må jeg lige rundt her. Det er ikke en strand, der er overrendt. Men smukt er her. Thank you.
en milepæl på rejsen. Og dernede syd på bagved, der ligger Kaliningrad. Jeg har kæmpet mange op. Nu er jeg sgu i Letland. Og de lettiske bølger, de ruller sgu ligesom de danske. Herligt.